I dag bliver virkelig en god dag. Det bliver virkelig, virkelig en rigtig dejlig dag. Og der sker mange gode ting. Godmorgen, venner, og rigtig mange velkommen til endnu en vlog på kanalen. Hvad er det, den 29. Ja, det er fredag i dag. Fredag er min yndlingsdag. Og især lige nu, fordi at vejret er klasse. Der er blå himmel, der er sol. Det er dejligt. Så ved I det. Klokken er lige aldeles 11.13. Jeg har sovet til klokken 11, og det har virkelig været dejligt. Så jeg vågnede her for et kvarter siden af mit vækkeur. For det første skal jeg lave en kop kaffe. Det kan jeg lige så godt gøre, mens vi taler. Jeg er blevet helt glad for at høre Nova FM om morgenen. Jeg købte den her kakao i Tia i går. Den er virkelig, virkelig god. Og jeg tænker, at jeg prøver at putte den i min kaffe i dag. Fordi det tror jeg er lækkert. Let's go. Nu er det simpelthen kaffe med kakaomælk i. Jeg tror lige, jeg vil drikke min morgenkaffe og sådan vågne ordentligt. Og så jeg fortæller om min dag bagefter. Nå, jeg hører selvfølgelig Maximilian i dag, fordi hans album er kommet ud i dag. Gå ind og hør det. Det er bedst i test, og jeg mener det. Nu sidder jeg her i min bad, fordi det er mit yndlingssted at være. Jeg vil faktisk gerne bo i min seng nogle gange. Så vil jeg lige fortælle lidt om dagens bedrifter. Det første, der skal ske, det er, at Polhelm, det PR-bureau, de holder pres i dag. Så der skal mig og Julie ind, vi er begge to inviteret. Og jeg skal bare ind og kigge på nogle af deres fine ting og sager. Det ligger inde i Indre København, så der skal vi ind og hygge lidt med det. Efter det, så ved jeg ikke helt, hvad der skal ske. Der er faktisk meget af dagen, jeg ikke helt ved, hvad der skal ske. Men vi finder på et eller andet. Aften skal der ske noget rigtig spændende, og det er fordi, at Max jo er kommet ud med sit nye album nu, det er der ikke nogen som helst her, der er i tvivl om. Vi var til release i forgårs, og i dag skal vi så til release igen. Han har inviteret os til spisning og drinks ved hans management. Vi ved ikke lige helt sådan ordentligt endnu, vi skal lige have fundet ud af, hvor det er henne og sådan ting. Men det, der så er fedt, det er, at Melissa, hans kæreste, har booket en partybus til ham ved 11-12-tiden i aften. Det vil sige, at når vi er oppe at spise, så lige pludselig så skal folk begynde at være sådan, jeg tager hjem nu, fordi jeg er træt-agtigt. Jeg tror, det er det her, der er planen, at folk begynder at gå, så kommer han ned, og så står alle hans venner er klar i en partybus. Det er sådan, jeg tror, det hænger sammen. Jeg er ikke helt sikker, faktisk. Jeg glæder mig så meget, det bliver så hyggeligt. Altså, det er jo lige en fredag for mig. Klokken er 12, og jeg skal ud af døren om under en time, faktisk. Jeg vil i hvert fald løbe i bad nu, gør mig klar, og så tror jeg bare, at jeg tager noget af mit makeup med. Ej, den her sang er god. Lyt. Det er Letters. Han har en stemme, der virker. Mit værelse ligner lort, men det kan jeg simpelthen ikke nå at få styr på. Jeg gider sgu ikke engang have styr på det. Det er fredag, og det må godt vente. Det må man altså gerne. Jeg ved ikke helt, om man kan se det, men jeg har været i bad nu. Mit hår, det er semi-vådt. Og altid, når det er så vådt her, så er det også ret glat. Jeg har i hvert fald været i bad nu, og det var virkelig, virkelig dejligt. Det synes jeg altid, det er. Man bliver sådan lidt mere frisk i fjeset-agtigt. Klokken er faktisk 10 minutter i 1 nu, og jeg skulle have været ude af døren, men mig og Julie har aftalt, at vi først tager afsted ved 2-tiden til det der pressedag, fordi det varede fra 10, og så slutter det klokken 15, og det er sådan noget drop-in-agtigt, så det er ikke, fordi man har lavet en aftale med dem. Man kommer faktisk bare, når man vil. Jeg er begyndt at blande de her to farver, fordi at nu er jeg blevet lidt bleg igen i forhold til, da jeg lige var kommet hjem fra ferie. Der brugte jeg den mørke. Nu skal jeg blande dem, fordi den her er lidt for lys til mig. Jeg er blevet klar til at gå nu. Jeg har tænkt mig at gå lige om lidt, og så gå en tur ned ad strøget på vej. Fordi at jeg vil virkelig, virkelig gerne have en ny trøje, jeg kan på i aften. Fordi jeg føler, at alt det tøj, jeg har, det er gennembrugt. Ej, se lige en sol i opgangen. Og nu er jeg på vej afsted. Hvad blev klokken overhovedet? Det kigger vi. Klokken er blevet 1:30. Jeg er bange for, at den her jakke ikke er varm nok. Fordi det er ikke min vinterjakke. Men problemet er, at jeg synes ikke, at min vinterjakke er så pæn. Så nu har jeg så taget den her på, så må jeg lide for skønheden. Det er ikke så min stil. Vi kigger på sko, som er lige bag ved jer. Hvem er den her? Den her er faktisk meget fed. Ja, det er den. Det er den. Vi er kommet op til Polhelm nu, og det er rigtig hyggeligt. Vi har mødt nogen, vi kender herom. Hallo, Levan. Det er mig. Hej. Vi har fået sådan en her, som er med ingefær, og jeg synes, det er rigtig lækkert. Okay, jeg fortæller lige kort, fordi vi har været heroppe i noget tid nu, og det er hyggeligt. Vi har fået sådan en lille goodie bag her med alt muligt, som vi virkelig kan bruge til meget. Det er virkelig ting og sager, vi har fået. Jeg var på strøget, inden jeg kom herned, men jeg fandt ikke en trøje, så det skal jeg have fundet på et eller andet tidspunkt. For jeg har ikke nogen med, udover den jeg er på, og den er kedelig. Og jeg er i chok over alle de her lækre produkter, vi lige har fået. Det er så hyggeligt med sådan nogle pressedage, man bliver forkælet. Det her, det hedder Spire. Så er det sjovt, at Matti og Lue og Mattis veninde Sofie også er her. Er den god?
Hej Signe K. Godt at se dig. Ja, i lige måde altså. Vi er blevet præsenteret for alt muligt. Hej, vlogger du også i dag? Ja, jeg skulle lige til at have dig til at Signe vlogger i dag. Juhu! Er du klar til i morgen? Det er jeg. Mig og Louise skal til fødselsdag i morgen hos ham her. Halloween birthday. Halloween. Har du det varmt? Jeg hedder Gota. Boos. Fra Holland. All the way from Over City. Jeg har fået en juice. Yeah. Jeg har fået en appelsinus. Det er sygt, faktisk. Det vil du have hen. Nej. Vil du have en æble? Du vil. Vent, jeg skal lige se, hvad der er i. 2 sek. Så er en, der ringer. Hvem er det? Der kan blive Julie Telsen. Kan du lige forklare, Julie, hvad vi skal nu, efter vi er gået her? Så skal vi mødes med Frida, vores veninde, og... Og så skal vi være så klar, der er vi også blevet mange nu. 2:30 er den. Ja, faktisk. Signe, hun vil ikke snakke med mig mere, så nu går hun. Ses. Vi ses. Nå, men nu er vi på vej videre, fordi vi skal ting og sager. Hej Frida. Hej. Vi er cyklet til Ravnsborg Gade, og vi har alt det her med, og jeg er lige ved at tude, så tunge de er. Vi har fået så meget, og man skal ikke brokse overhovedet. Nej, nej. Ej, det er alt for lækkert, men hold kæft, mand. Ja, og nu skal vi over på Bevares, en lille bodega, er det det? Nej, det er faktisk en café. En café. Der er også mad og sådan noget. Ej, jeg har ikke fået mad i dag, det skal jeg have. De har en Aarhus øller. Hov, nu kommer der så. Nu. En øl, man kun kan få i Aarhus, den har de her. Og det er en Ceres. En Ceres top. En Ceres top. Ej, det er så dejligt. En lille Aarhus øl til os. En lille Aarhus øl. Fordi vi er fra Aarhus. Ja, det er vi. Ceres, det er... Nå, Ceresbyen. Det er sgu da meget rart at sidde lige her i solen. Jeg skal have noget at spise, og jeg ved ikke lige, hvad jeg vil have. Jeg tror, jeg skal have et smørbrød med æg eller med kartoffel. Jeg har fået mit livs mad lige nu og her. Kig på det og hyg med den. Ej, det ser sgu godt ud. Det ser sgu da satme godt ud. Det vil jeg bare lige vise jer. Det er meget lækkert. Nu vil jeg spise. Jeg kan bare åbne det, så har jeg frikas luft. Vi snakker lige om luft herover. Er det god mad? Den er god. Den er god. Den ser rigtig god ud også. Godt brød. Det er sgu lækkert. Nu kommer Izzy, og Izzy det er Fridas kæreste. Mabu. Og Burner Boys spillede, og solen skinnede. Tak for indvej. Ja, altid skal. Of course. Det var så fedt. Det var så dejligt. Vi snakker om Øresound Festival, hvis I kan huske den vlog. Det var en god dag. Det var rigtig hyggeligt. Ja, helt vildt. Det, der simpelthen sker lige nu, det er, at jeg er på vej hen i Prag. Jeg er lige gået fra de andre, fordi at jeg mangler en trøje til i aften, og jeg har ikke fundet nogen endnu. Nu går jeg i Prag, den ligger lige herhen på den anden side af vejen, faktisk. Eller Moss Copenhagen, kunne man også. Det er simpelthen bare så hyggeligt her. Og der er fredagstrafik, både cykler og biler. Se ned ad Nørrebrogade. Jeg har både været i Moss Copenhagen, jeg har været i Prag, og jeg har været i en Røde Kors genbrugsbutik. Og der er simpelthen bare ikke nogen af de steder, der har en trøje til mig. Så jeg må bare ende med at tage det på, som jeg er på. Ja, det kan jo ske. Jeg sidder og bitcher lige nu. Hej, Izzy. Hej, hej. Izzy? Okay. Ja. Hvordan har du det med, at jeg ikke fandt en trøje? Nederen. Er det ikke fucking nederen? Spiller tid. Han er også træt af det. Du er lige så træt af det som mig. Hvad siger I? Ja, det er fandme nederen, du ikke fandt en trøje. Øv. Så der, hej. Du var. Hej. Så. Klokken er blevet 10 minutter over 5, og vi er lige kommet hjem til Julle for at gøre os klar. Jeg skal have glattet mit hår i dagens anledning, fordi det gad jeg godt. Og så skal jeg lige have lagt lidt mere makeup. I skal i laderen lidt nu, og så skal vi gøre os klar. Og så skal vi afsted. Vi har aftalt at mødes med Melissa ved Lærergårdsparken station, tror jeg det hedder. Vi skal med metro derud. Indtil videre har det været en rigtig, rigtig hyggelig og dejlig dag, og vi håber bare, at den bliver fortsat sådan. Så vi glæder os. Der er gået noget tid nu, og vi er faktisk ude af døren for længst. Vi er på Amager, tror jeg. Jeg går her sammen med Julle, Lukas og Melissa. De går der alle tre. Jeg ved ikke, om man kan se dem. Men så skal vi faktisk bare hygge derop. Det bliver meget spændende, og jeg er spændt på, hvor mange der kommer. Så. Det her det er Lukas. Han hygger. Den er flot. Så, let's go. Max, han ved ikke, at vi kommer nu. Det er første surprise, Melissa har stået for. Se lige, hvor hyggeligt herude. Musikken kører allerede herinde. Hej. Hallo. Tak for sidst. Er det vlog? Ja, det er vlog. Husk at subscribe og... Det hele. Smid en like. Hej. Hej, tak for sidst. Ej, hvor cute. En billedvæg. Der er jo ikke noget, der mangler her. Nu er jeg lige gået ind på et kontor for at fortælle, hvad der sker her. Fordi det hele har været sådan lidt forvirrende. Jeg ved det ikke engang selv nærmest. Max tror kun, at det er hans management, der er her. Og så har vi så nogle af hans venner, som også er taget over for at overraske ham nu. Senere i aften får han partybus overraskelsen, og det ved han heller ikke. Og Melissa, hun har købt nogle klistermærker med hans ansigt på, som vi alle sammen skal have på senere, tror jeg. Jeg ved det ikke helt. Lige nu er Julie ude og lave en lille ring til os, så nu går vi lige derud. Jeg vil bare lige fortælle. Må jeg se de der klistermærker her i? Ja. Jeg har pakket dem ind i sådan noget fint. Det er hans hoved, den ene og den anden. Overvej en god klasse. Det er 20 jok, for det hedder hans album. Og sidste, hans album cover. Tak.
Skål. Skål. Okay, nu kommer taxaen, hvor Max er, og vi står klar her. Pizza for alle pengene herinde. Ej, hvor er der meget. Hvad sker der? Så lækkert. Mm. Oh, skål. Hvordan har du det, Max? Jeg har det sygt. Hvad er det der? Det var super sygt. Det er jo sindssygt. Ej. Nej, ellers tak. Nej, det skal jeg ikke bede om. Jeg er faktisk mæt efter det pizza. Vi er lige gået på tanken, fordi jeg skulle have en næsespray. Jeg er stoppet i den her side af næsen. Tænk, hun bare tør at gøre det her foran dig. Jeg har en øl fra festen. Hun elsker sin donut. Er den god? Den er fantastisk. Guff. Hej. Ej, hvor er der stadig stærk. Føj. Jule har lavet den stærkeste drink, der findes på jorden. Og jeg har bare fået en bear, fordi det er en sikker vej til livet. Sikker vej til succes. Husk, hun er valgt. Hvad? Ej, Julie. Hun er sgu sart. Lad være. Max, han aner ikke, hvad vi skal se der. Han tror, han ved det. Velkommen tilbage til vloggen. Og du ved det. Husk at subscribe og send et like. Send et like. Det er det, vi gør nu til dag. Så sender vi et like. Hvordan er det til det nye album? Det var too young. Eller ja, præcis. Og så går vi ud på gaden. Godt. Klokken er 23:23, og det der skal ske nu, det er, at vi, mig og Julia skal have folk ud herfra. Ja. Og det er også folk, vi ikke kender. Så skal vi være sådan her. Lige folk væk, uden at Max han finder ud af det. Så han får et overraskelsesmoment til, at alle bare lige pludselig går fra hans fest, og så er vi alle sammen i bussen. Ja, jeg har fået tips. Hej hej. Lærke, hun er kommet, og nu skal vi i partybus. Ej, det bliver så smukt. Nu går vi ind i bussen. Det er en partybus, så det er det fedeste. Hvor er det fucking fantastisk, at I er så værd. Tusind tak. I'm losing it.
goddag, aka det er dagen efter. Jeg fik faktisk aldrig lavet en afslutning i går, fordi jeg var stiv. Jeg har ligget hele dagen i min seng og prøvet at acceptere, at jeg har haft tømmermænd, og at jeg skal til fødselsdag i dag, så jeg har ligesom lige skulle samle mig sammen igen, så jeg blev frisk. Og nu er jeg nogenlunde frisk. Jeg skal bare lige have gjort mig klar, jeg skal afsted med en time. Men tænk lige, at det ville være en god idé at afslutte den her vlog og sige tusind tak, fordi I så med. Det har virkelig, virkelig været en god dag i går. Altså, det var så nice, og Max han blev max overrasket. Ej. Max blev max overrasket. Men i hvert fald tak fordi I så med. Hvis I nåede hele vejen hertil i videoen, så gå ned og skriv tillykke Max. Og ellers er der gerne at sige, inden at vi ses igen i min næste video. Hej hej, kys. Yalla, bye.